Engelsk handelskommunikation. Når man snakker om handelskommunikation, er det vigtigt, at man overfor modtageren er formel og høflig, også i den måde, man tiltaler personen på. Det er derudover vigtigt også at være respektfuld over personen og have forståelse for den kultur, han eller hun kommer fra. I den engelsktalende verden har der en tendens til, at der er større fokus på formalia, og derfor skal man forsøge sig for et lille land som Danmark at respektere dette og prøve at leve op til disse forventninger, der er til dig. Hvis man starter med opbygningen af en handelskorrespondance, så starter med et brevhoved, hvor der typisk består af virksomhedens navn og eventuelt et logo og praktiske info, og derudover også juridiske informationer om virksomheden. Den næste, der kommer, det er referencen, og den refererer til den person, som skriver brevet eller et sagsnummer. Derudover er der også datoen, som også er vigtig, og i Danmark er det normalt i den rækkefølge, der hedder dag, måned, år, og der er det også i England, men i USA er det normalt at bruge måned, dag og år. Derfor er en god idé at skrive månederne helt ud, for at være sikker på, at modtageren forstår, hvad det drejer sig om. Og derfor derudover er det også vigtigt at huske de grammatiske regler, når man skriver datoen. Det næste, der kommer, det er modtageradressen, som også skrives inden i brevet, da det er normalt, i hvert fald i den engelsktalende verden, og her kommer der også nogle forskelle fra dansk og engelsk. I danske breve skrives funktionen for personen i virksomheden først, før navnet, men i engelske breve, så skrives navnet med en høflighedstitel før funktionen. Og derfor er det vigtigt, at man skal justere til modtagers adresse. Det er derudover også vigtigt at nævne, at fornavnet altid skal skrives fuldt ud, og at adressen skal skrives, som modtageren beskriver det. For eksempel, hvor de i England skriver husnummeret før gadenavnet og postkoden efter det. Derudover skal man også skrive bynavnet, som de er stadig i deres originale sprog. Derudover kommer den indledende hilsen, som er selve begyndelsen af brevet det selv, og det er meget uhøfligt at undlade den. Og der er forskellige former for tiltale. Og hvis vi starter med den, man bruger, når man siger Dear Sirs, den bruges, når man skriver til selve virksomheden som en, og ikke en speciel person. Der er derfor ikke en specifik modtager. Det næste, det er Dear Sir og Madam, og den bruges, når man skriver til en person, og man kender funktionen, men ikke navnet og kønnet. Derudover kan man komme lidt mere tæt på, lidt mindre formelt, hvor man skriver efternavnet på personen, for eksempel Dear Mr. Jackson, og det bruges, når man skriver til en bestemt person. Hvis vi er helt nede i det lidt mere uformelle, så bruger man Dear, altså fornavnet, og det bruges altså, når man skriver i sammenhængen, hvor man kender modtageren godt. Til sidst er det også vigtigt at være neutral over for de kvinder, man eventuelt skriver til, i forbindelse med høflighedstitlen. Det er ofte bedst at skrive Miss, fordi det er det mest neutrale i forhold til Mrs., der hentyder til, at kvinden er gift. Derefter går man videre til overskriften, og her kommer det i, hvad brevet egentlig handler omkring, og det er klart bedst, hvis det er fremhævet på en måde. Og derefter kommer selve brevteksten, og den skal være logisk og simpelt opbygget, og helst delt ind i sektioner, og man skal også være klar over, eller formulere sig klart og præcist, hvad man foretager sig, og hvad det handler om, og så skal man også opfordre til videre samarbejde eller videre kommunikation. Og man skal selvfølgelig også her igen huske at være høflig og respektfuld over for modtageren. Og derefter kommer den afsluttende hilsen, som også afhænger af modtageren, ligesom den indledende hilsen. Og der er der også forskellige former for tiltale.
Hvis vi starter med yours faithfully, den bruges, når man tiltaler en virksomhed, eller en afdeling, eller en person, som man ikke kender navn på, og den bruges sammen med dear sirs og dear sir og madam, altså igen uden en specifik modtager. Yours sincerely, den bruges, når man tiltaler til en navngiven person, og den bruges altså med den, der hedder dear mister, og så efternavn på personen, eller dear miss, og så efternavn på personen. Og her kender man altså både personen og navnet. Og så kommer der lidt mindre formelle, som hedder best regards, og den bruges for eksempel i e-mails, eller når man kender personen godt. Derefter kommer afsenderen underskriften, og her er der også igen forskel på mænd og kvinder, men det kommer først til sidst. Efter man har skrevet den afsluttende hilsen, er det normalt at skrive afsenderen underskriften, og også virksomhedens navn 4 linjer længere nede. Og hvis gør vi her en forskel på mænd og kvinder, det er, at hvis senderen er en kvinde, så skriver man den foretrukne høflighedstiltale efter ens navn, for at modtageren ved, hvilket køn man er, og hvilken titel man foretrækker. Fordi der kan være noget forvirring om nogle forskellige navne i forskellige lande. Herefter kommer der nogle bilag, hvis man eventuelt er det. Det inkluderer man ved at skrive ENC eller ENCS, hvis der er flere end en. Og det kommer så et par linjer under afsenderen underskriften. Og til sidst kommer kopierne, som betyder, at de eventuelt andre modtagere, der er, og de skrives med enten at skrive copy eller CC efterfulgt af et kolon. Ofte er det bare personer fra afsenderens virksomhed, som vil blive skrevet på som andre modtagere. Og så er der tegnsætningen. I engelske breve, eller i engelsktalende verden, er det knap så formelt, og fokus på det er ikke så stort. Og det betyder, at den er meget åben tegnsætning, og det er kun det yderst nødvendige, man skriver. Det gælder både for punktummer og kommaer. Og det gælder blandt andet, at man ikke tilføjer tegnsætning, når man skriver adresse, dato, hilsen eller forkortelser. Videre til e-mails, som er en voksende del af kommunikationen, og også inden for B2B-markedet, men det er stadigvæk større på privatmarkedet. Det indeholder stadig de samme dele, bortset fra adresse og overskrift, som er en del af e-mailen oppe i toppen. Og herefter kommer så en god idé til, hvordan man kan opbygge sin brevtekst, for at man først er sikker på, at modtager er klar over, hvad der foregår. Den skal være logisk opbygget, så modtageren hurtigt kan finde ud af, hvad det er omkring, og hvem det er fra. Og så derudover indeholder den en god brevtekst 4 dele. Den starter selvfølgelig med indledningen, som kort beskriver baggrunden, hvorfor man skriver, og den skal helst være så kort og meningsfyldt som muligt. Derefter kommer faktadelen, som i realiteten beskriver, hvad brevet egentlig handler om, og indeholder alle de vigtige data, detaljer og informationer, som modtager kan være interesseret i at vide. Her kan det være en god idé at stille op i punkter, hvis der er mange detaljer over for modtager, så han kan få et hurtigt overblik. Herefter kommer konklusionen, som egentlig handler om, hvad der nu skal ske, enten hvad afsender har tænkt sig at gøre, eller hvad der forventes af modtageren, og det kommer sandt på i et enkelt tilfælde. Men det er her, man konkluderer på selve brevet. Og så kommer afslutningen til sidst, som ofte er meget kort, og handler om at runde brevet af på en pæn måde og bevare et godt forhold mellem afsender og modtager. Og så er der sprog og tone. Før i tiden var det meget mere formelt, men i dag er det meget mere et naturligt dagligdagssprog, man taler og skriver. Men samtidig skal det stadigvæk være høfligt og udtrykke respekt for modtageren, som vil værdsætte dette. Afsenderen bør holde sig til at formulere sig kort, klart og præcist, og det betyder, at man ikke skal skrive lange sætninger med ord, som modtageren slet ikke kender eller ikke forstår, og man skal samtidig lade være med at pakke det ind, men man skal stadig være høflig, uden at være overdreven formel. Og derudover skal man være sikker på, at det er de korrekte oplysninger, man har skrevet,
og at der ikke er nogen væsentlige fejl overhovedet. Og til sidst er det også vigtigt at bruge positivt sprog i stedet for negativt, da det viser en bedre side fra afsenderens side af.